som så har med på en nordisk så cirka 100 timme kommer ud til nu. Hallo, gissam nummer på båden. For der er sådan noget ris. Han er lige ved den. At som nær der er det, der er akkurat den fem millioner marbring. Hallo, vil jeg gøre til? Film er ikke et dag på ikke så godt nok. Ikke så godt nok med. Ima. Sarisarstorm. Pisin er at og akkurat dem er det ikke meget bedre. Og otte ma on otte otte der er mine. Der var mine. Ingen gang med disse sager jeg kan. Åh, men bare nok. Det var lige køk. Åh, ja. Nu er jeg på et. Danak. Danak er nu med dig, synes yes. Det går liv. Det går liv. Eppas femilla qinngittoorata suugi passarami ima kititigakka ta ikkimikkaan misiri tassaqa fanta ananassersunnit yes Kimas med at så jeg ikke. Film er penge tager på ud. I morgen nu. Jeg kan sjøre noget, hvis du er det. Sjøj, der er ingen længere. Ja, i morgen. Hvor søg ikke tager, når min mig i dag er meget på. I nye gange er det så rigtigt. Er nok om mig?
Et kassetin, niin. Kassetin en arva. Et kassetin. Ringit tuolle. Sinne sinne. Ei se. Eikö se mua? Ei, se lentää. Ei, te pakenge. Anna kasetiinga, anna tuksappe. Sinne tini tissu tima, sokeni kerran sinne tinteillä. Anna filmillä tikkua pää, tima. Kanitano. Ja kisa anna festivaali, tima filmillä tikkua pää. Ja. Bye. Yes. Ich bin jetzt nach Pisilia bei Schlecken, aber das ist nicht mit Tafia. Kannst du das auch? Na, bin ich zu. Ich bin ja auch zu tun. Ja, makku pingi so ise makatta ro ya bere makku pingi ma ni pekengi tim filmira ah imma ise ke pai so tiki so my ticket is here ticket ticket aki ni to rekko yes yeah ni sta pingi to me ki ni to rekko tämän kisakalapo pas filmillä pengittaa osumit nengin aitsegi aiki suona festivaari mä kun mä puhut puhut näin ei mirak imon nana moi uagangi ki atesu uai lagi ngila pilkattaa kunel bye bye.